Det er Stefan og mor ude i vores have. På vores lille græsplæne. Se Stefan, se da, jeg vil se, jeg vil se, det er fint da, det er fint, ja, hvor er det? Jeg har brækket ind i kameraet. Han er lidt forvirret over at sidde ude i haven i dag. Det er også første gang, jeg får lov at sidde derude.